Vi er i dag for at præsentere den super lækre nye drik Slim. Vi vil i dag gå ud og afprøve den på en række forskellige unge mennesker i Aarhus. Vores første testperson er Yvonne Finkson. Værsgo. Skal jeg bare drikke den her? Den smager meget af mango. Lad os nu se, om vi kan få Jørgen til også at kunne lide vores drikke. Vi bytter glasen ud. Altså, så er der nu på det fucking hjørne, hvor jeg ikke gør. Så er du lige åbnet der. Og nu har vi vores tredje og sidste testperson, Toge Nielsen. Værsgo, smag Toge. Ja, det smager meget godt. Jeg føler mig allerede mere vågen. Som I kan se, kan alle lide Slim. Den anbefales til alle teenager i hele landet. Slim, super lækker, iskold mangodrik. Frisk fra Rødding og forbudt i 42 lande. Køb den før Fødevarestyrelsen.